Ja, ja. Ui da. Slet lige den, Marker. Ej, den sletter vi, Marker. Ja. Alle de fældeting sletter vi. Det sletter vi da. Det kan jeg da godt sige dig. Der gik lidt græs her. Det går nok. Ja, det er lige meget med mig. Vi maler, det var noget nyt der. Yep. Det skal altså være et ordentligt fint mørk blå af det her. Ja. Også lidt der. Men det kan være, at vi skal have sadlen en lille smule ned måske. Ja, Skal vi prøve det? Så prøv at cykle ned. okay. Så sætter vi sadlen en lille smule ned, så du bedre kan nå. Jamen ikke. Kan jeg give dig falde?